Nu står vi hernede på træningslejren, og i morgen der møder vi Sundby i vores sidste træningskamp, inden det går løs igen, hvilket vi alle sammen glæder os rigtig, rigtig meget til. I morgen imod Sundby, der har vi nogle fokuspunkter, ligesom vi har i alle andre kampe. Det vigtigste af alt for os, det er selvfølgelig at vinde kampen. Vi har en vinderkultur, som vi har skabt her i klubben, og det skal vi fortsætte med. Det er det mindset, som spillerne de altid har. Derudover så har vi et fokuspunkt, der hedder vores erobringsspil. Vi har været rigtig dygtige igennem turneringen til at erobre bolde højt op på modstandernes banehalvdel, så vi ikke har så langt til modstandernes mål igen. Det kommer til at være et kæmpe fokuspunkt for os. Derefter så er det selvfølgelig det relationelle imellem spillerne. Vi har været igennem en lang preseason. Fysisk, der står vi rigtig skarpt. Det er jeg overhovedet ikke bekymret for. Nu skal vi også se nu er der en smule lavere på. Premieren, den kommer snart. Det er vigtigt, at det relationelle, det står skarpt, og vi spiller, og vi løber, og vi vil se spillere, som der hele tiden gerne vil have bolden. Vi skal være modige, og vi skal være nysgerrige, og vi skal vinde.